Og der tænkte jeg, at han er cool skør. Men han troede på det. Og så lavede vi den der Champions League-plan, ikke? Jeg synes egentlig lige, at jeg har stået og holdt tale til hans 40-års fødselsdag, så tiden går hurtigt, og der har været mange oplevelser sammen. Mennesket bag træneren, det er en af de ting, som er hans kæmpe store styrke. Hans drive og hans motivation og det, som han krævede af folk. Jeg tænkte jo, at jeg bare skulle hjem til lille Danmark, til en mindre klub, og så møder jeg en træner, som der havde det samme ambitionsniveau som de trænere, jeg havde haft igennem årene. Det overraskede mig sindssygt meget. Fra de første samtaler, vi havde, da han kom, eller da vi prøvede at få ham til klubben, det var det der drømmen om at lave et spil på et meget højt plan. Og i det lå også, at der skulle også ligge noget for enden af det, og det var, at der skulle nogle pokaler i skabet. Og det kom der jo også, da han kom til, og sammen med Morten Wieghorst og Flemming Petersen og alle de mange dygtige mennesker, der er stab og spillere osv. Men det der med at både drømme omkring, hvad skal man sige, ramme omkring tingene, men også, at der skulle være noget konkret, der kom til på bordet eller i pokalskabet i det her tilfælde, og det er fyldt meget, og det siger også noget om Kasper, også nu man ser med landsholdet, at vi skal spille ordentligt, eller vi skal spille godt og så videre, men der er også en større drøm både for hele fodbold Danmark og landet, men også at hvorfor ikke drømme at gå efter at vinde VM for eksempel. Så han er sådan meget god til at være både have drømmene, men også det der meget konkrete mål, som vi går efter. Altså, han sætter barn højt. Jeg kan huske, at i de indledende samtaler, vi havde, hvor det var, at han sagde, at vi går efter mesterskaber. Og der havde I lige ligget til tæt på nedrykningsstregen, som jeg husker det i hvert fald, året forinden. Og der tænkte jeg, at han er cool skør. men han troede på det. Og det var også derfor, at jeg blev overbevist, tror jeg. Han får andre folk til at tro på det, som han selv tror på. Det er helt klart hans helt store styrke. God aften. Der fik vi lov til at drikke en øl. Man skulle næsten tro, at vi havde vundet mesterskaber. Han adskilte sig fra mange af de trænere, jeg har haft i forhold til, at han involverede sig rigtig meget i mennesker. Han havde fingrene med i alt. Altså når jeg kom op på hans kontor, så var det ikke for at få ballade. Ligesom det plejede at være. Men, du blev tit kaldt op, nej, det er klart, over tid så blev jeg mere og mere involveret. Og han havde altid tre bøger foran sig, og han havde altid storyboards fyldt med alle mulige ting, og det kunne være fodbold. Han tænkte fodbolden på en helt anden måde. Og så rigtig meget det der med mennesket. Det er en af de ting, som jeg sætter rigtig meget pris på ved Kasper. Han er en af årsagerne til, at jeg kom til Nordsjælland, og også en af årsagerne til, kan man sige, at jeg er tilbage i Nordsjælland nu. Det er måske også den erfaring, der kommer med livet, at sige, at man bliver tydelig på, hvad det er, man gerne vil stå for, og hvad der skal til, for at man kan performe fuldt ud. Og der er han også god til at ramme den enkelte spiller i forhold til, hvor han eller hun er. Det der med at ligesom at hjælpe de unge drenge til at opnå deres drøm, det blev mit drive. Og det endte så med at blive 6,5 år, i stedet for bare de to. Og så også fordi Kasper tænker på mennesket, ja. Så satte vi os ned og lagde en plan for, hvordan vi kunne kompensere dig. Du havde fået et chok, da du kom hjem. Ja. Og så lavede vi den der Champions League-plan, ikke? Så du kom til at spille Champions League, for du havde ikke prøvet det. Det var en del af planen. Det var en del af planen. Det viser, hvor stort et menneske han også er. Ja, lige præcis. Kasper har haft kæmpe indflydelse på både da han var her, men også i tiden efter, og der hvor vi også er nu, hvor at han fyldte meget, da han var her. Han er jo en, der har meget på hjertet og interesserer sig for mere end bare lige det, han selv lige arbejder med. Så alt fra spillestil til ledelsesstil og miljø og så videre og akademi, det brugte han meget krudt på sammen med en masse andre dygtige mennesker, så han har
betyder rigtig meget, og det er noget, vel alle, tror jeg, sætter pris på, at han kom ind og satte en vigtig del af dagsordenen her. At vi som klub også kunne fylde mere i det danske fodboldlandskab.